Vi skal nu undersøge dette her, en frem- og tilbageløbstest. En frem- og tilbageløbstest, der undersøger vi os iliums evne i at lave en posterior og en anterior rotation. Og det sker, når man er i fuld ekstension i hoften. Når man ikke kan ekstendere mere i hoften, så vil ilium gå anterior. Når man ikke kan lave mere flexion i hoften, så vil ilium gå posterior. Og det er jo en normal bevægelse. Det, der er i det, det er, at den bevægelse skal selvfølgelig finde sted, når man bevæger sin hofte. Den her test, den laver man, efter man har undersøgt, som vi har gjort før, på sacrum. Det vil sige, at sacrum er dominant i forhold til ilium, men ilium vil mange gange forsøge på at kompensere. Vi kan også ende med at lave den her test, hvis der ikke er noget galt med sacrum, men der er noget galt, når vi laver de her stående frem- og tilbageløb, når vi har lavet de her stående fremadbøjningstest. Så hvis der er positiv fremadbøjningstest, men der er negativ udslag på sacrums undersøgelse, så laver vi også testen. Frem- og tilbageløbstesten udføres ved, at patienten står sådan ca. 75 cm væk fra en væg eller en dør, og lægger hænderne op på væggen. Det man skal med det her, det er, at der ikke må foregå nogen bevægelse i ryggen. Det er ren hofte og ren IS-bevægelse. Så derfor skal patienten holde, således at man egentlig sørger for at fixere sin egen ryg ved at stå sådan her. Jeg palperer nu først den ene hofte. Jeg tæller min tommelfinger på den ene SIPS og på S2. Hvis man ikke ved, hvor S2 er, så finder man det ved, at man lægger de to fingre imellem de to SIPS. Og imellem SIPS, de to SIPS, der har vi S2. Altid, uanset hvor skævt SIPS er, så ligger S2 imellem to, eller ligger S2 imellem to SIPS'er. Så jeg palperer venstre SIPS og S2 og beder ham om at lave en fuld fleksion i hoften af den venstre side. Nu kan jeg mærke, at når han ikke kan bevæge sin når han ikke kan bevæge sin hofte mere, vil han forsøge på, eller vil hoften helt automatisk gå i rotation posterior. Det skal den kunne, og en normal biomekanik. Nu prøver lige at gøre det igen. Her kan vi se, at når han ikke kan rotere mere, så begynder hoften at dreje bagom. Et positivt tegn, det vil være, hvis de to punkter, de stod låst i forhold til hinanden. Jeg prøver at mærke herover. Vi prøver at tage den anden. Og her kan jeg ikke mærke den samme bevægelse. Jeg kan mærke, at den går op, men jeg kan ikke mærke nogen rotation. Jeg ved ikke, om I kan se, måske lidt, hvis vi closer lidt op på det her. Vi prøver lige først venstre side. Rotation. Kommer der, altså en klar rotation af min finger, at IS-ledet det drejer posterior. Vi prøver herover. Der er ikke den samme rotation, hvilket indikerer, at hvis man ikke kan rotere posterior, tyder det på en anterior dysfunktion. Altså at ledet her det står anterorroteret. Jeg tester på samme måde her også for den anterior rotation. Det vil sige, at patienten låser sin ryg og fører sit venstre ben strakt tilbage. Og ved 15 grader begynder patienten så at lave anterior rotation. Prøv lige at gøre det igen. Ja, og tilbage. Og jeg sammenligner med den anden side. Prøv at køre den her. Og tilbage. Og her mærker jeg, at der er meget bedre bevægelighed på højre side. Du prøver lige at lave det igen. Den kører meget fint frem og meget tydelig bevægelighed. Herover sker der ikke rigtig nogen bevægelse. Det vil sige, at hvis den ikke kan gå anteriort, betyder det, at den her den står i en posterior rotation. Altså, frem- og tilbageløbstest, hvor vi tester evnen i, at ilium både kan gå posterior og anterior.